savner dig. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Stephanie. Happy birthday to you. Vi savner dig, Window. Kom tilbage. Skynd dig lidt. Jeg har kun 3 penge. Jeg er vant til at have 4. Stephanie. Savner dig. Tillykke og tillykke. Ja. Hej, Window. Tillykke med fødselsdagen. 25 år. Jeg håber, du får masser af kanel. Jeg er virkelig ked af, at jeg ikke kan være der i dag. Men jeg er med dig in spirit. Derfor får du en hilsen her fra Tivoli. Jeg håber, at vi ses rigtig snart. Og du ved, at du er min soulmate, min hjerteveninde, min søster. Jeg elsker dig, og jeg glæder mig til at ses.